street. Bobby, ist der letzte da vor? Thank you, Derek. Kom, Nico, det er dig. Bagerst område, Chris. Ja. Også godt lavet. Ja! Godt, Chris. Sådan, Chris. Ja, det er hårdt, det her. Det er overstået, Nico. Ind i feltet! 7-3, Nico. Bader, Chris. Ja! Hey, jeg skal godt, Magnus! Fint! Kom, vi skubber ud! Kasper, så fandt du ind! Fandt du position! Udmærket, Mads! Mads, du er fri! Og Viggo, her! Godt, Chris! Sådan! Og Kasper, du kan godt tage et dybt mål. Kasper! Lige der. Bare ud af, Kasper. Ud af her. Det er også fint. Kasper! Okay, Kasper! Ej, for... Væk med den! Okay. Et bund, Chris! Godt lagt, Mads. Stor mod en, Magnus. Sæt tempo i. Magnus, søg nu over. Godt lagt, Magnus. Kom, hvor skal du falde ned der? Over det. Nå, vi sidder for skyld over. Ja, også godt, Nicolas. Godt vis. Kom med det. Super! Første gang ude i venstre. Oscar, meld dig ind. Oscar der. Kom nu, Nico! Ja, i vesten! Bevægelse! Godt, jeps! Og fast! Hey. Oscar, der spiller bare! En bund, Chris! Kom så. Alene! Ej, ikke helt. Gør du fri, Nico? Gør du fri på midt?